sure there are more cubes every time I come here. Wow. Minecraft. Eller nærmest. Hey. Men jeg kan ikke se, hvad der står. Nej, jeg fik ikke set det. Nej, det kan da ikke passe, de skriver i hvide bogstaver og i et fucking hvidt et meget hvidt område. Soul, sjæl, og jeg ved ikke, hvad det andet betyder. Nå, men lad os finde ud af, hvilken vej vi skal gå. Hvad er det herovre? Nej, det kan man ikke hoppe ind i. Der er noget derovre. Guardian Quandary. Hvad er der herovre? Nada. Ingenting. Hey, lad os prøve den her. Guardian Quandary. Sleeper. Oh yeah. Huh. Wow. Ooh. Fancy. Man, this place is big. I'm never going to find anything useful. The Catacombs Oasis. Catacombs Graveyard. The Hollow... something. Viewing point. Okay, jeg gider ikke at tage til Grave. Ah, der er noget dernede. Så her. You are here. Shit. Desert Park, one information. Welcome to a park. It's filled with a great resistance caves for you to discover, which are rich, every food folk. Ej, hvorfor skal der være sådan... Having a map should help me find my way around. Not that it looks like there's much to see. I en ørken? Okay. Jamen, jeg forstår ikke, hvorfor de har valgt at bruge sådan sne-ting. Hvordan bruger de ting, jeg har samlet på mig? Find ud af. Nå, hvor her? Nå, der er et eller andet dernede. Ups. Nå, lad os finde. Hvordan kommer man dernede? Hey, der ligger noget her. Ah. Desert. To dream that you are walking through a desert signifies loss and misfortune. You may be suffering from an attack on your reputation. A desert may also be symbolic of neglect, loneliness and feelings of isolation. Signpost. A signpost in your dream is usually your subconscious attempting to guide you. If the signpost shows multiple paths, you must use your own discretion to decide which path is the most important to you.
Okay. Interessant. Well, that would have been quite informative if I hadn't read it a million times already in my dream meaning Bible. Still, I guess it doesn't hurt to be reminded of them. Jo, det. Nå, det der. Så er det bare, hvordan kommer man derned? Der er en pil. Se, hvad siger den pil der? Det er altså noget godt musik, der kører. Det er altså noget fedt terræn. Og mig ellers så jeg noget. Den her vej. Hvad siger det her skilt her? Den her. Det er altså spændende. Hvad er der noget her? Whoa, it doesn't look too inviting down there. Who would even build something so unwelcoming? Det venter jeg lige lidt med. Så jeg kan gå ned i. I'm not really a fan of swimming, but since this is a dream, at least there's no chance of me drowning. I hope. Her er der en lampe. Eller en lygte. Awesome. A torch that works underwater. And apparently I can talk underwater. Win-win. Hvad er det? Ah, det er et mærke. Jeg tror lige, du har et dødning på hovedet. Nu er det bare, hvordan fanden jeg får de tools, jeg har taget. Hvis jeg lige kan få lov til at komme igennem her. Det er altså meget pænt hernede. Jeg synes, de gør et rigtig godt arbejde på den grafiske del af spillet. Og det ser ud som om, der er en eller anden god historie i det. Det finder vi ud af, når vi kommer længere. Men altså, hans onkel, eller den person, som har boet sammen med ham, han ser ikke ud til at være der længere, så vi kan ligesom sige, at han er død, ikke? Det kan vi ligesom sige, at enten er han gået væk, eller så er han død. Og noget med, at han er blevet smidt ud i den her ørken. Så han kan være lidt deprimeret måske. I hope there's something worthwhile in here. Det gør jeg også. Så er der blevet sat små. Der er ringlys rundt omkring. Jeg håber ikke, jeg er farvildt herinde. I like these candles. They remind me of when my uncle would insist on reading to me by candlelight when I was young. I guess his flair for drama is what made him such a good novelist. Hvorfor tænkte jeg onkel som det første? Nå, men han var en onkel.
Hey, jeg fandt den. Candle. Burning candles in your dream may signify that good luck will be coming your way in small and steady amounts. The candle is also a symbol of hope, and you should cherish whatever it sheds its light upon. Okay. Så det vil sige, at han er ikke helt deprimeret. Eller det er hans, som de siger, hans... Hvordan kan det være, at man bliver træt af at løbe i hvad hedder det, i en drøm? Det forstår jeg ikke. Det skal de have fikset. Så det betyder håb i en drøm. Okay, men lad os komme væk, fordi vi skal ikke have noget på. Tak fordi I fulgte med, og vi ses til næste episode.